Der er faktisk et lighedstegn imellem en prædikant og en skuespiller. Og det er, at ingen af dem ønsker at stå i vejen for budskabet. Mit navn er Hanne Dalsgaard. Jeg arbejder med kommunikation. Jeg arbejder med kropssprog. Jeg kan rigtig godt lide at arbejde med forkyndere og folk, der kommunikerer ud fra Guds ord, fordi vi har et fantastisk budskab, og det er simpelthen så vigtigt, at vi ikke misser chancen til at få det forkyndt. Det handler ikke om at få lavet et flot show eller tage sig godt ud. For mig at se, er det blevet det primære værktøj til at hjælpe formidleren til at være sig selv. Og det er ikke fordi, jeg tænker, at mange præster sådan render rundt og er enormt præstationsangst, fordi nej, det er der mange, der ikke er. De har vendet, de har gjort det i mange år, og det spiller ikke en rolle på den måde. Men stadigvæk er der en masse vaner, der har kravlet sig op og sat sig på kropssproget. Og ved nogle gange lige at få hævet de der vaner lidt af, og finde ud af, hey, hvis jeg ikke bare skal køre et show af, fordi nu har jeg forkyndt i 25 år, og jeg har fået en helt bestemt måde at gøre det på. Hvis jeg bare skal blive nærværende, hvis jeg skal blive nærværende og være mig selv, også selvom jeg bruger et manuskript, hvordan ser det så ud? Find den, og det rigtig smarte ved at blive bevidst omkring sit kropssprog, det er, at man kan bruge netop det. Den bevidsthed, man får, der kan man bruge konstruktivt, fordi man ved, hvad man skal gøre. Jamen, er indholdet ikke meget vigtigt? Jo, selvfølgelig er indholdet da vigtigt og meget vigtigere, fordi hvis vi ikke har noget ordentligt at sige, så er det jo lige meget. Men på den anden side, kroppen er den her værktøjskasse med en masse redskaber. Og hvis jeg bruger de redskaber ubevidst, så er det jo ikke altid, at det er det bedste. Vi vil gerne have folk, der synes, vi har skrevet en god prædiken. Vi vil gerne opleves imødekommende. Vi vil gerne opleves intellektuelle. Det er forskelligt, hvad vi gerne vil opleves som, men det sidder der et eller andet sted. Og hvordan kan vi bruge kropssproget til at kravle ud af det og stå i den frihed og uden fordømmelse, som Kristus har kaldet os ind i? Så hvis jeg skal give et generelt råd til forkyndere og formidlere i det hele taget, så er det: optag dig selv. Og jeg ved godt, det ikke er særlig sjovt altid at se sig selv, men jeg synes, man skylder sin tilhører det, og jeg synes også, man skylder sin egen udvikling det. Fordi når man ser sig selv, så får man lov til at se, hvad de andre ser. Tak til Hanne Dalsgaard for en god video om kropssprog. Har det vakt din interesse, så kan du se hendes hjemmeside eller e-bog i nogle af de links, vi har lavet i bunden. De videoer, du finder her på siden, de handler om Jesus. Hvis du har lyst til at følge kanalen, så kan du klikke på den lille røde knap, eller følg os på Facebook, hvor du ofte også kan komme i kontakt med de medvirkende. Tak for nu.